Hej alle sammen og velkommen til den her video. Nu er jeg lige kommet hjem, og jeg har været hentet en pakke fra Iben, og så har vi hentet shoppet lidt, så ja, se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Sofia, du er stadigvæk syg, og du har lånt mors seng. Ja. Hvordan går det? Godt. Du skulle altså danse i morgen, jo. Håber, du får det bedre. Jasmin vil have taget noget tøj med til dig til i morgen. Nå. Fordi du snart skal optræde. Nå. Hvad gør vi så? Jeg ved ikke. Måske. Fordi vi har, så hvis jeg ikke kommer i morgen, så er vi kun én gang. Jeg ved det ikke. Du kan jo ikke gøre for, at du hele tiden er syg, skat. Det er sødt for dig. Nå, den her fra Iben. Vores fan Iben. Spændende med dig. Ja. Nå, så må du godt åbne den. Jeg tror altså ikke, det er sengbetræk. Det tror jeg ikke. Hold op med at gø. Nå, men Sofie er lige i gang med at åbne den fra Iben af, og jeg har købt lidt kage til i aften. Vi ville have købt en brownie til Sofie, men det havde de ikke. Vi ville som sagt have købt en brownie, men så var der en kakaotop, og jeg siger til Thomas, det er altså ikke det samme som en brownie. Så jeg sagde til en kaj kage også til Sofia, så der er en chance for, at hun kan lide en af de to kager efter aftensmad. Okay. Kan du godt lide at lægge ind i morfars seng? Oh my god, det er sådan, så du kan lave dit eget julehjerte. Åh, hvor er det fint, Sofia. Oh my god. Ej, tusind tak. Hvad er det fint. Den er ej, den er simpelthen for cute. Jeg elsker nisser. Så har vi fået et kort her. Åh, Sofia, hvad er det sødt fundet på, Iben. Hvad står der? Det er den der valgte sjul, og du skal have fingeren på, så det er kortet. Kort. Nå. Hvad er det for et billede? Jeg ved det ikke. Skal man holde fingeren på? Ja, det man skal lige gøre det lidt langt. Nå. Og så er der chokolade. Åh, hvor sødt. Wow, med jordbærsmag. Åh, og en med noget andet. Karamel, tror jeg. Hvor er det lækkert. Og så tror jeg, sørme også, der er et julekort. Ej, hvad er det kære, sødt. Kære, ja, jeg tror så. God, Fluffy. Skal jeg læse det? Lige. Nej. Der står kære alle fire en julehilsen fra mig til jer. Jeg har købt lidt til jer. Jeg håber, vi ses et nyt år. Jeg vil elske og vise jer min by Haderslev. Glædelig jul fra mig til jer, knus Iben Mønster. Og så står der, nissen er til Sanne fra Iben. Tusind tak, Iben. Jeg elsker, elsker, elsker den nisse. Tak. Må jeg se, Sofia? Åh, hvor sødt. Fra Valdes jul. Åh. Og nogle servietter til dig. Ej, hvor sødt. Nogle godbidder til dig. Ej, hvor er det sødt. Der er sådan noget slik til mig, Valde, tror jeg. Ej, hvor sødt. Og en julekugle, eller det er ikke rigtigt. Juleophæng. Ej, tusind tak. Der var så mange gode i den kasse. Jeg vil lige sætte dår til min samling. Ej, prøv lige at se, hvor det skinner, det julekort. Tusind, tusind tak. Det vil jeg altså sætte over til min samling herovre, Sofia. Ja. En samling lige herovre. Julekort, og jeg har også et fra Iben her. Fra et andet år. Det er også fra Iben, det her. Og så har jeg et fra Iben her. Det er også fra Iben. Det er nok nogle år siden. Jeg tror faktisk, jeg har flere fra Iben, men jeg samler altså virkelig det her. Det er wow, det er kort. Der er altså bare noget over et julekort. Tusind tak. Sofia, jeg har også noget andet til dig. Er det der klistermærker? Ja, vi er inde at handle. Hvor mange? En. Jeg købte jo ikke så meget den her gang. Men jeg har nogle til dig. Hver gang man handler i Kvickly, så får man åbenbart et Disney-kort. Og jeg vidste ikke, Sofia samlede på det. Jeg købte for 2.000 kroner for ikke så lang tid siden. Og ham, der sad ved kassen, sagde, vil du have Disney-kort med? Nej, tak, sagde jeg. Det tror jeg ikke, vi samler på. Og så begyndte Sofia senere, mor, er du Kvickly, og handler du der, så tager nogle Disney-kort med hjem til mig. Så nu er jeg begyndt at handle der, og tager Disney-kort med hjem til Sofia. Hvorfor? 300 kroner, så får du et kort, hold det kæft. Jeg tror, det var det, jeg sagde til ham, at jeg handlede for 2.000 sidste gang, men der glemte jeg at få det der med. Nå, så har jeg bare fået ekstra. Tror jeg, man har givet mig lidt ekstra, måske.
Det var meget sødt. Hvad er der okay. så inde i? Mor, det er nogle klistermærker, så er det surprise, hvad fanden du får. Åh, jeg er klar. Jeg ved ikke, hvordan man åbner det. Jeg tror kun, der er et klistermærke. Nej, der er sgu da flere, der er fire. Nå. Ej, nå, jeg har fået sådan et hvide. Den der, hvad hedder den? Dalmatina. Jeg ved ikke, hvad den hedder. For hun er en Dalmatina. Ja, og så den der. Lady of Vagabond. Og den der racerbil. Hvad nu hedder den hedder? Jeg kan ikke huske det. Det kan jeg sgu heller ikke. Og så kan du hive dem af her, og så kan du sætte dem på. Ej, det er meget sødt. Ej, jeg vidste ikke, det var fire. Jeg troede kun, det var et. Det var meget sjovt. Ej, ja. Og hvad? Så skal vi på næste. Ja. Ej, det er sgu da spændende. Det er meget sjovt, og de hører gratis. Jeg håber, det får Stitch. Må jeg se. Jeg har fået den der kat der. Hvad er den nu, den hedder? Nu skal jeg lige tænke mig. Den hedder... Jeg har glemt det. Altså. Og så er der Annabelle. Nej, jeg har glemt, hvad den hedder. Ej, hvad er det pinligt? Det er helt skønhed og uddyret. Ja. Ja. Og så er der en, der er den onde dronning, der er fra Snehvide. Ja, ja, det er rigtigt. Og... Ej, hvad er det pinde. Jeg kan jo slet ikke snart ikke huske nogen af de ting mere. Har vi overhovedet set det der? Jeg ved ikke, hvad det er. Ej, det ved jeg heller ikke, hvad det er. Vælg lige. Jeg har set den der før. Har du? Det er noget fra en kanto. En kanto. Nå. Den der ting deroppe i. Den har jeg set, hvor du kan få en halsk. Nå, okay. Bombard. Vi har hende ind til burger. Hjemlavet burger med bacon og bøf. Okay, så åbner vi den næste. Lyder det ikke lækkert, Sofie? Yeah. Kan du spise noget, som du er syg? Okay, går så... det lidt bedre nu? Ja, vi har fået Mickey Mouse, så har vi fået den der fra den der det der EN, jeg har glemt den. Den der, ja. Lånes Kongen. Og Ariel. Hvad er du med for? Anna. Ja. Den der fra Lånes Kongen. Og se, der er den der ting igen. Nå ja. Jeg tror, det er fra en kanto, jeg kan ikke huske det. Fra Vajana. Åh nej, ja. Morgen. Nej. Ja. Mm. Hold da op, du har fået mange. Og så, jeg har fået mange klistermærker. Ja, var det ikke heldigt? Så fik vi den der fra Mickey Mouse, tror jeg. Nej, det er den der, hvor der kun er sort og hvid. Og så har vi fået... Jeg har glemt, hvor det der er fra. Men det er i hvert fald fra en film, jeg har set. Og så har vi fået Ariel igen. Ja. Og den der, hende der fra en kapsel, som der er sygt stærk. Okay. En kapsel. Det er hurtigt, du åbner dem. Jamen, det var også på grund af så mange. Stitch! Oh my god. Vi har fået den der fra Dumbo. Ja. Den der fra Løvernes Konge. Stitch! Og han der fra Løvernes Konge. Ja. Og der er flere. Okay. Der er flere, hvor det kommer fra. Okay, vi har fået Dumbo igen. Ja. Og så har vi fået... det ved jeg sgu ikke lige hvad. Den der, hende der er pigen fra Encanto. Ja. Og... Lady of Vagabond. Ja, igen. Det sidste kort. Ja. Jeg skal lige kåbe den. Vi har fået... også har derfor den der kattefilm der. Og så har vi Peter fået... Peter Pan. Peter Pan. Den der... Igen for sådan noget. Ja. Og de der biler. Hvad er det nu, det hedder? Jeg kan ikke lige huske det. Lina McQueen. Okay. Det var meget sjovt. Sofie synes, det var sjovt. Og prøv at se alt det her, vi har fået i dem. Og prøv at se den her søde næse, har jeg fået. Den skal jeg stå inde i stuen ved siden af min anden næse. Og se, så er der et sødt lille ophæng. Der er så du kan lave julehjerte. Der er lækkert chokolade. Der er det fineste julekort derovre, jeg har stillet derovre. Til hundebasserne. Ja, og så er der nogle kort og slik. Er det ikke sødt? Jo, det er så sødt. Sød. Og Sofie, jeg var glad for, at vi havde det her med hjem. Spørg sig, om du kender den. Jeg kender dem alle sammen. Nej, du gør ikke. Jo, det tror jeg. Okay, men lige så skal jeg bare finde den, der er så mange. Jeg tror også, du kender dem. Veldig god. Og så vil jeg vise jer, hvad vi købte for en kage til os selv. Så er der gåsebryst til mig og Thomas til eftermaden. Jeg tror, de har vendt lidt på hovedet, men det går. Og en helt anden ting, det er, at der kommer en meget interessant person i morgen og besøger os, og der skal vi lave marcipan. Så det glæder vi os rigtig meget til, og vi skal hygge. Men videoen kommer så først på første advent, så husk endelig at abonnere. Vi får besøg af interessante mennesker i vores lille hjem, og vi laver julehygge med dem. Men tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like, så ses vi snart igen. Hej hej.